Tøjbjerg. Men gør han ikke det, siger han, så sætter han den til venstre for sig selv. Det vil sige en mand over til mig. Men, siger han, springer han Kasper Schweiger over, som er mig, og sender den videre til Michaela, som så har muligheden for at sende den videre til Kenneth Balslev Christensen via et lille med venstre hånd sender den videre til enkeltmanden. Sender hun den tilbage til Kasper Schweiger, skal hun skifte og sige så kommer den tilbage til Kasper Schweiger, og jeg kan sige kort fortalt, siger du sender du den videre en vej, siger den sender du videre den anden vej, siger du springer du en over, sender den videre, siger du så skifter den retning og sender videre til den anden vej. Det vil sige, kommer den fra venstre, det vil sige, Kent har sit og sendt den over til mig til venstre, eller højre. Så får jeg den. Så kan jeg ikke sige så har jeg lavet en fejl. For jeg kan ikke sende jeg kan ikke sende den videre til ham. Så skal jeg sige så sender jeg den videre til Michaela. For det er kun der skifter.